Hej folkens, velkommen til eller velkommen tilbage til min kanal. Jeg skal i dag kaste mig ud i at lave konfekt, og jeg tror faktisk det bliver en lille smule svært. Jeg sad og scrollede gennem Facebook i morges og så at Christiane havde lagt ud på sin blog, at hun havde lavet sådan noget super sødt konfekt, som jeg tænkte at jeg ville prøve at lave også. I kan lige prøve at se et billede her. Hvor sødt det kommer til at se ud. Så det er altså nogle pingviner og nogle rensdyr, som jeg vil forsøge at lave. Jeg siger ikke, at det bliver godt, men nu prøver jeg. Og til det skal man bruge noget marcipan, så skal man bruge nougat og noget mørk chokolade som overtræk og nogle mandler. Faktisk så skal man bruge mandelflager, men det har vi ikke lige. Vi har kun mandler, så jeg vil prøve at smutte de her mandler og skære nogle flager selv. Så det er altså de fire ting, man skal bruge. Jeg har kogt noget vand, så jeg tænker bare, at jeg vil få smuttet de her mandler. Nu har mandlerne lige fået lov til at stå lidt, så jeg håber, at de kan smuttes nu. Og de ikke er sådan nogle drillemandler. Okay, det går mega nemt. Så går jeg ellers bare i gang med at prøve at skære de her mandler ud som mandelflager. Og det kan godt være, at det er en lille smule svært. Når pingvinerne skal have arme, så skal det være sådan nogle bitte små tynde nogle. Det her havde været så meget nemmere, hvis jeg bare havde kørt op og købt nogle mandelflager. Foran på pingvinens bryst, der skulle være sådan nogle bitte, bitte små stykker. Så jeg går lige i gang med at skære nogle af mandlerne ud. Nu har jeg fået skåret nogle vinger ud, eller noget jeg håber der kan blive til nogle vinger, de er lidt tykke. Og så noget af det her krømmel, som skal på foran, altså på selve maven af pingvinen. Nu skal vi til at forme de her pingviner, og jeg har som en overraskelse tænkt mig at proppe nougat inde i maven, eller inde i midten hedder det vel, af selve pingvinen. Jeg skal også sørge for, at de ikke bliver for store. Men jeg tror bare, at jeg tager en lille klat nougat. Og man får seriøst altid mega fedtet fingre af det her. Så tager jeg en klump marcipan. Jeg aner ikke, hvad størrelse den skal have. Jeg tror, jeg tager omkring sådan en her størrelse marcipanklump. Og så propper jeg ellers bare noget nougat ind i midten. Og ruller den lidt. Så skal vi sørge for, at den har en lille smule pingvinform, så den skal være sådan lidt bedre nede i bunden. Så trykker jeg den sådan lidt flad, så den kan stå. Jeg former mine sådan lidt kegleagtigt formet, og ikke sådan fuldstændig runde. Så de er sådan små kegler nærmest. Eller små toppe, det kan man nok bedre beskrive dem som. Og for at være sikker på, at der er chokoladeovertræk nok af det her mørke chokolade til dem alle sammen, så tror jeg kun, jeg laver 8 af hver. Ellers så ved jeg ikke, om der er chokolade nok. Så er de her pingviner ellers bare klar til at få noget chokoladeovertræk på. Men jeg tænker lige, at jeg også lige laver rensdyrene, sådan så jeg bare kan dyppe dem alle sammen samtidig. Og der vil jeg faktisk også gerne have nougat ind i midten af selve rensdyrhovederne. Så der skærer jeg også lige lidt nougat ud til. Så der gør jeg bare det samme. Finder en passende stykke marcipanklump og tager et stykke nougat ind i midten og folder ellers bare med marcipanen rundt om. Og dem her triller jeg faktisk som en kugle. Når I så har gjort det, så tager jeg med fingrene lige og laver sådan en lille snude, så den kommer til at se nogen sådan her ud. Så skal jeg ellers have lavet et gevir til den. Og der tror jeg bare, at det er nemmest at lave sådan en form for V eller Y. Og så bare sætte på. Men jeg tror, jeg skærer ned i hovedet. I håbet om, at den så ikke falder af, når jeg skal have chokolade henover. Og så gør jeg bare præcis det samme i den anden side. Laver et lille hul i hovedet, så jeg kan stikke enden af geviret ind i hovedet på den. Så ser den ellers sådan her ud. Så gør jeg ellers bare præcis det samme med de andre. Nu har jeg fået lavet dem alle sammen her. Jeg har besluttet kun at lave 6 rensdyr, fordi at de fylder rigtig meget. De fylder faktisk næsten mere end pingvinerne, men jeg vil lige vise jer et close-up af det her. Sådan så I kan se, hvordan det ser ud på nuværende tidspunkt. Så det her er, som I nok kan se, rensdyrhovederne. Og det her er kroppene til pingvinerne. Så nu skal jeg bare lige have smeltet noget chokolade, og så vender jeg lige tilbage, når det er smeltet. Nu har jeg fået smeltet chokoladen, og der er virkelig ikke særlig meget.
så jeg håber, at der er nok til dem alle sammen. Jeg tænker, at jeg starter med pingvinerne og lige får overtrukket deres krop med chokolade. Fordi jeg tror, at det er sådan, at jeg tager ryggen på dem først, og så maven på dem bagefter, hvor der skal det her mandel på. Ah, den er virkelig varm. Jeg tror straks, det bliver værre med de her ramstyr. Jeg er så bange for, at de her horn knækker af, og det bare slet ikke bliver fint overhovedet. Fordi det er lidt svært at dyppe den. Der er ikke rigtig nok til at dyppe i. Okay, det blev da ikke helt skidt. Men det er godt nok svært. Nu skal de lige stå lidt på køl, inden jeg kan begynde at lave maven på selve pingvinerne og næsen og øjnene på rensdyrene. Nej, jeg tror faktisk allerede godt, at jeg kan begynde at lave i hvert fald næsen på rensdyrene nu, fordi så kan de lige stå og køle ned sammen med det. Så det tror jeg faktisk lige, at gøre. Jeg prøver mig frem med en tandstik, men jeg ved ikke helt, om det fungerer, om jeg kan få nok chokolade på af det. Måske burde jeg også lige smelte chokoladen en gang mere, men nu prøver jeg lige. Okay, nu skal det bare lige have lov til at stå og køle ned i lidt tid. Og lige nu ser de sådan her ud.